Ja, spil sammen igen, drenge. Op og presse, Abdullah. Sådan. Kom mere frem, Sepp. Skide, Sepp. En af dæk ind over Abdullah. Godt, Abdullah. Godt, Alfred. Fortsæt, Alfred. Godt, det der. Løb fri, Blerti. Godt lavet, Alfred. Han er der modsat. Ja, kom igen. Og det er dig, Abdullah. Godt, Abdullah. Godt taklet, Abdullah. Fik jeg den ikke sat i gang. Ja, vi dækker op, Kevin. Sepp, du dækker her. Abdullah der. Abdullah tæt på. Alfred bag dig, Alfred. Og Blerti fremad. Ja, så kører vi op. Kør, Alfred, kør selv, kør selv! Stop. Ja, det er orden, Alfred. På plads igen, Abdullah, Alfred. Abdullah lidt tilbage. Han løber hurtigt, ham. Ja, Sepper! Løb fri! Ikke så langt væk! Kom på bold. Kom, Abdullah! Kom ud! Ja, det er godt arbejdet. Vær klar, Alfred, tilbage, Alfred, du kommer langt. Ja, rolig, Emilie har hænder. Og ja. Lær til at løbe fri. Kom ud i siden, Emilio. Godt, Sepp. Kom ind og spille fodbold, giv vi og spille hinanden. Kom nu. Ud i siden, Sepp. Sådan, så er du fri. Løb fri, Sepp. Godt lavet. Sepp er der. Ah, det er sødt, Abdullah. Kom igen. Kom op, Blerti. Godt, Blerti. Kør, Sepp. Kør, Sepp. Kom, Alfred. Lad den gå ud, hvis den er langt. Ja, lad den gå ud. Kom, Sepp. Blerti over i siden. Helt over i siden, Blerti. Kom hurtigt, Alfred er fri. Hurtigt. Alfred er fri. Ja, okay, det er også fint. Vi skal hjælpe Sepp. I er langt væk fra ham. Kom videre. Fremad! Jeg spiller bolden, drenge! Er I væk, vente, Emilio? Ja, okay. Godt, Alfred. Vi skal spille sammen, Kevin! Abdullah, lige tilbage, Abdullah. Den er ude. Vi spiller hurtigere sammen, dreng. Det er fint. Sepp her. Blerti fremad. Alfred, løb fremad. Abdullah er nede. Løb videre, Sepp. Kom, spil en ordentlig fodbold, drenge. Alfred er der. Kom ind over, Sepp. Yes! Sådan! Godt lavet, Alfred. Så ned på plads! Kom bare, Blerti og Sepp, presse. Kom bare, presse. Godt, Blerti. Godt, Sepp. En gang til. Fri. Bliv op i målmanden, Blerti. Du kommer, Blerti. Næste, kom op. Kom nu. Øj, sødt, Abdullah. Kom op. Alfred tilbage. Sepp og Blerti op. Sepp helt op. Det starter med kraj. Det starter. Ja, Abdullah herover. Kom nu. Rolig. Godt, Abdullah. Og fortsæt. Sepp er der fremme. Sepp er deroppe. Bag dig, Alfred. Sprit. Og spille, Sepp. Godt kæmpet. Abdullah Masakiye. Alfred, kig vores kamp. Blæser. Kom du. Hurtigt, Emilio. Vi har snakket om det. Hænder. Abdullah. Op til Sepp og Blerti. Sådan. Følg med der. Modsatte side, hvis du kan, Sepp. Ja, høj ben. Ja, rolig, Alfred, rolig. Alfred tager. Sepp, vi bytter lige. Sepp. Alfred tager. Midtbanen. Sammen med Blerti. Og spurt, ikke? Alfred, brug god tid på den. Brug god tid.
Yes! Så skal den. Stærkt. Godt sparket, Alfred. Natty og Blerti er klar til at presse. Han har også haft 2 halvring. Og bare Natty. I spurgt. Blerti med. Godt, Natty. Videre. Næste. Emilio hænder bare. Bliv der. Bliv der, Natty. Abdullah skal du starte. Mød bolden! Godt, Abdullah. Med den, Alfred. Det er ikke en over, Natty. Det er godt, Natty. Abdul. Godt. Kør op. Natty er med. Natty er med. Ja, det er godt. Det er i orden. Ren Mars, Abdullah. Ren Mars. Natty løb fri fra Blerti. Fremad, Natty. Fremad i hullet. Ja. Ind over, Abdullah. Ind over. Ja, det er godt. Godt kæmpet, Natty. Sådan. Rolig. Ja, Alfred er der. Det er godt, Abdullah. Nu må de godt vente. De må godt vente lige 3-4 minutter med at score en mere. Ja, vi skal ikke. Nej. Og så nu. Godt, Natty. Vær klar, Alfred. Kom du. Godt, Abdullah. Godt, Abdullah. Sådan. Alfred. Kom bare, Natty. Masaki, Abdullah. Masaki. Sikkert, Emilio. Perfekt. Pas på. Ja, løbe. Kom bare, Blerti. Masaki, Abdullah. Ja, kom igen. Natty herovre dæk. Godt, det der, Abdullah. Fortsæt. Godt, Natty. Flot. Op og hjælpe. Ind over. Godt spillet. Kom bare, Abdullah. Godt, det der, Abdullah. Godt kæmpet. Rolig, Blerti har ind over, Natty. Hurtigt. Rolig er der. Øj, hvor er det synd. Abdullah, kom lige en gang. Alfred. Perfekt. Yes, man. Tag en pause og er klar igen. Øj, hvor er det synd. Fantastisk måde, Sepp. Kom bare, Blerti, kig på bolden. Det er godt, det der, Natty. Stiger. Sådan. Hænder, ja, det er fint. Rolig. Vi skal lige på plads. Hurtigt. Ja, fremad med den. Godt. Emilio. Hold ene. Tæm, og så kig. Pas på ryg. Ja, bare blive uden af det er fint. Du kører. Næsten. Kom igen. Vær klar, Emilio. Lad gå. Ja, okay. Spil op. Og takle, Sepp. Godt. Væk med den. Kom, Natty. Kom, Blerti, Alfred, frem i bolden. Du står for langt tilbage. Flot. Det er ikke Alfred. Godt, det der. Hvor lang tid er der? Er du okay, Alfred? Hvor lang tid er der? Der er 4 minutter. Dækker ikke op. Hallo. Hvorfor dækker I ikke op? Der står en mand. Ja, kom, spil. Kom videre. Kom let. Lad nu være med at lade os slå ud, drenge. Vi spiller. Husk du forsvar, Sebastian. Det er vigtigt. Løb frem. Ja, spil sammen, drenge. Løb frem. Skyd. Prøv. Selvfølgelig, Natty. Det er over den. Blerti og Natty op at tage. Natty. Ja, det er fint. Blerti op at dække. Bare bliv der, Natty. Alfred, koncentrer dig om spillet. Det er finale. Kom bare, Blerti. Det er godt. Hjælp ham, Natty. Kør. Kom med igen, Så Blerti. løb samtidig. Kom bare, Natty. Tag bolden. Ja, okay. Kom, sæt skyd mål. Så bliver det fri. Fri, Blerti. Ej. Væk tilbage, Blerti og Sepp. Kom, Blerti. Godt, det der. Godt kæmpet. Godt, Sepp. Fortsæt. En gang til, Sepp. Den er ikke ude. Videre. Kom let op. Fremad, Natty. Kom, Natty. Kom, Natty. Ja, næste. Kom, Sepp. Kom, Alfred. I er for langt tilbage lige nu. Kom Fremad, let. Blerti, fremad. Frem. Kig på bolden. Op igen. Frem, lidt. Jeg giver mig. Op igen. Højere. Sådan. Godt, Sepp. En gang til. Kom, Blerti. Ja, det er godt dæk. Alfred ind og dæk. Blæser. Husk. Hurtigt på blæser. Abdullah, kom herover. Dæk op bag dig, Blerti. Kom her. Ja. Væk med den, Natty. Kom, Alfred, væk. Ja, så kør. Kør, Sepp. Hjælp ham lidt.
Jej, søn! Op igen! Op igen, Alfred! Flot En lille skud! pause. Midtbane sammen med Natty. En lille pause, så er du klar til det sidste. Sepper Alfred dækker ordentligt op der. Stulle. Lige der, ja. Midtbane der. Ej, hvor er det synd, den ikke gik ind, den der. Kom, Dul! Kom, Dul! Rolig! Rolig. Tæt på en DJ. 1 minut. Fremad med den. Kør, Natty. Natty er kørt. Spil, Natty. Op til Natty. Ja, okay. Nerede ya? Nerede Lige ya? tilbage, Abdullah. Remas تشتاط Abdullah. تشتاط Abdullah. Abdullah. تشتاط Læg Abdullah. op her. Tag en mand. Abdullah تشتاط. Og væk med den, Alfred. Og væk med den igen. Abdullah تشتاط Ja, Abdullah. klar, Abdullah. Kør, Abdullah. بشبيت. Og klar på sidste 30 sekunder. Natty, kom i gang. Hurtigt. Sidste 30 sekunder, Blært. Du skal bare kæmpe, bare løbe hele tiden. Godt, Natty. Abdullah. Godt kæmpet. Det er Sebastian, tag så kom ned. Løb fremad, Blært. Fremad. Fremad, Blært. Hurtigt tilbage, kom. Godt spillet. En gang til, Abdullah. Ej, søn! Kom, Blært. Kom væk, Vendelse. Ej, de er 3 mod 1 nu. Godt, Alfred. Og fortsæt. Godt, væk, Vendelse. Kom fremad, Gør det, Blært. gør det, spil. Fremad, Kom, gør det. Start den, Abdullah. Kom herover, dæk, Abdullah. Godt, Abdullah. Godt, Abdullah. Der er ikke tid, dommer. Skal dække ordentligt op her, Kiwi. Der er indkast. Der er indkast. Dæk op. Dæk, blift, dæk ham. Tag dig på, blift.